Det er nok bedre, end jeg blander mig i det, tænker jeg. Men jeg tror, det er jo mere det der med, fordi du skal lige pludselig gå med noget hele tiden, ikke? Og gider man det, sådan nogle ting, ikke? Så så det vil jeg sige, det er ikke... Jeg skal nok bare det. Hvorfor man hører mig? Ja, så ser du bare overveje det. Det kan man også bruge til lige meget, hvad farve tøj man har på. Ja, nemlig. Jamen, har du en god weekend. Hej. Min tus skred lige til at starte med, så jeg tør lige sådan stregen af. Det bliver lidt nemmere at sigte efter det rigtige. Og så drejer der lige. Op. Ja. Hvad siger du? Det er godt. Det ser godt ud. Vil du selv se det også? Du stoler på mig. Sådan skal det være. Er det sådan? Det ser også så troværdigt ud. Ja. Skal jeg sige 1, 2, 3? Eller skal det bare overstås? Hvad siger du? Du er ligeglad. Godt. Så er jeg bare på det på hurtigt overstås. Sådan der. Der var den første. Det klarer du rigtig godt. Okay. Det gør ikke så ondt igen, vel? Kan du banke på? Ja, banke på. Ja, det var det. Ja, det er ja. Hvordan vi kan vinke det? Ja. Sådan der. Hul i øret nummer 2, og så er du færdig. Det er pænt.